store bagdyst. I dag skal vi bage chokobasmak her. Her har vi Katrine med sin dommer, og her er Mathilde, og jeg hedder Laura. Og 10 minutter til at bage, og det starter så nu! Her er chokoladen, så kan man sagtens godt selv. Undskyld, jeg kigger i jeres jeg har ikke vaniljesukker i. Ej, du har chokolade på. Chokolade. Sukker. Ej. Hvor meget var der skulle i? Ej, pisæg. Bare jeg spiller margarine på vores... Nej. Mel, vaniljesukker, bagpulver, meget vaniljesukker, 1 teaspoon. Nu er deltagerne i fuld gang med at bage. Emilie og Julie der er det rigtig gode til det samarbejde. Ananas og Maja. Ja. Jeg synes, de er noget langt, men de synes selv, de er stressede. De er alle sammen rigtig noget meget langt. De ser rigtig lækre ud, men deres samarbejde, det er helt fint altså. Ja, super. Det er så lidt... Det var godt, du sagde til dem, at de skulle gå op og kigge på småkanden, for det har der ingen, der har gjort. Det er lidt pudsigt. Ingen, der har gjort, ja. Jeg tror nok, de bare har troet. Det kan de gøre helt af sig selv. Ja. Og jeg er glad for, at du stresser lidt, fordi de har masser af tid selv. Det tror jeg, de bare ikke på. Kager ser rigtig fine ud. Jeg kan ikke så godt lide 90 kager, men altså, det var nok god. Nu skal jeg gøre ting. Jeg skal også gøre bordene rene og stille tingene op. 10 minutter tilbage. De skal skynde sig meget. Ja, det var meget godt. Men så du ikke sætter din hånd ned nu? Ja. Skal vi lægge?
tilbage. De skal skynde sig. Alle dørene har lygter! Brænd torsdagen! Jens, jeg kan faktisk ikke alle mening. Vi kan. Det er mest. Godt samarbejde. Sådan, ikke flere. Jamen, skal vi ikke bare tage den op? Måske en anelse for store stykker chokolade, men det smager faktisk også rigtig godt. Konsistensen den er rigtig fin tykkelse. Nu vil vi gerne bede hold 3, kom op. Deres anretning er også rigtig pæn. Synes det er fint tykke, ligesom de andre. Ja, min tykkelse. Så tror jeg bare, vi skal smage på den, eller hvad? Ja, der er meget hårde. Ja. Altså, det smager faktisk præcis. Men de er meget hårde. De er fuldt hårde. Man mærker. Ja. Det skal man også have. Jeres anretning, den er rigtig fin altså. Ja, de bliver lidt flade. Ja. Og Så er det flot, de har gjort det til Fanny. ja, det er hjemmetalt. Jeg siger jo for, at jeg er på tynde. Ja. Det er faktisk fordi, at noget af de eneste, der har de også nogle, og der er de meget tynde. De smager ikke, som de skal smage. Faktisk, der er et eller andet der mangler lidt sukker. Så er det holdt. Ja. De er ikke så formede. Og de ser bare bløde ud. Ja. Ja, jeg må bare lige have det med den her over. Har du det der? De er rigtig bløde. Ja. Man kan ikke smage chokoladen. Det er ikke godt nok. Overhovedet ikke. Vi kan lige godt lide, at de har fået rigtig helt nok. Ja, det er blødt som dig. Ja. Nå, ja. Det var så morsomt. Smagen, den er fin nok. Så godt dekoration til, hvad det I kan putte på. Det er lukket. Der er faktisk lukket. Ja, okay. Ja. Jeres anretning, den er rigtig god. Ja, men nu smager vi altså. Den anden er sådan lidt sådan. Ja, det er det. De er meget bløde. Og jeg synes, det er fint, de er varme stadigvæk på. Jeg synes, det er dejligt, at de er varme. Der kender vi godt til det nu. Så skal vi lige tale sammen. Så smage på kæden. It means it
point faktisk. Men dem, der har samarbejdet, synes jeg skal have et pluspoint. Selvom Han og Victor og Mathias har ikke spurgt jer om hjælp. Alle sammen, I har klaret det rigtig godt. Ja, rigtig fint. Og vi bliver desværre nødt til at afskille os med en. Og vi siger også en mester, ugens eller dagens mestervær. Ja. Og ugens mestervær, eller dagens mestervær er Mathilde F. Og den, der er gået videre, er Julia og Ditte. Og andre, der er gået videre, er Emilie og Julie L. Nej! Der er gået i. Der er gået i. Nå, du må godt kalde mig for Julie. Ja. Okay, og det næste, der er gået videre, det er Nicoline og Katrine T. Så har jeg chance til det. Nu vil jeg sige dem, der er desværre er gået ud. Nej, dem der næsten er gået videre. Ja. Det er Mathias og Victor. I går videre. Og ja. Og desværre så skal Freja og Anne farvel til. I har ellers klaret det godt. Ja, men vi siger altså, vi gør det på jer. Vi gør det på jeres kager. Altså det er jeres kager. Det var lige så gode som de andre, men der var bare andre, der var lige smule bedre. Jeg skal bare vise det. Tak for nu, og vi ses på mandag.